Hej Mathilde. Hej. Nu er, hvad hedder det, vel overstået kampen for jeres side. Ja. I er vandt rimelig sikkert 4-0. Ja. Hvad hedder det, hvis du skal sætte nogle ord på jeres præstation som hold, hvad vil du så sige til det? Jeg synes, vi spiller rigtig godt sammen. Selvom det først er for vores første kamp, så synes jeg, vi er gode til at få hinanden, eller få hele holdet med til at spille fremad. Og så har vi et godt sammenhold på holdet, så jeg synes, det gik rigtig godt. En 4-0 sejr er jo dejligt. Hvis du skal sætte ord på din egen præstation. Ja, altså selvom jeg ikke spiller helt fremme, så synes jeg, at det er godt, at jeg kommer med frem og også har nogle skud på mål. Og så, ja, så jeg synes, det gik fint. Nu ved jeg ikke, hvor meget du kender til de andre skoler, hvor gode de er. Nej. Men har du nogen idé om, hvor langt vi vil komme her i turneringen? Altså, jeg tror, vi kan komme langt, hvis vi selvfølgelig spiller mere sammen og hjælper hinanden, når det er svært. Så tror jeg, vi kan komme rigtig langt. Det bliver i hvert fald spændende at følge jer. Ja. Kan du have held og lykke ja. Med dig og dine holdkammerater, tak. Og så tak for i dag.